Velkommen til video nummer 4 om reaktionskinetik. Den her video den handler om hastighedsudtryk og hvordan man kommer frem til den ud fra reaktanter og produkter, og man kan også skrive den op helt generelt, og så skal den også handle en lille smule om reaktionsorden. I den sidste video der fokuserede jeg meget på, hvorfor nogle kvalitative ting man kunne gøre for at forøge eller formindske reaktionshastigheden i en bestemt reaktion. Den her video den vil gøre det modsatte, så der kigger vi kvantitativt på det her. Så det vil sige, at vi vil gerne have nogle muligheder, hvor vi kan måle hastigheden, og vi kan få nogle værdier for det, og vi kan sætte nogle enheder på den her størrelse. Og man kan sige, normalt når man arbejder med hastigheder, så tænker man tit, at det kan være sådan noget som bevægelse, altså hvor meget for eksempel en bil bevæger sig over en bestemt tidsmængde. Det er noget, man kan måle for eksempel i meter per sekund. Men når vi snakker reaktionshastighed, så er det jo ikke det, vi er interesseret i. Det er ikke, hvor hurtigt molekylerne bevæger sig. Det var også en faktor, sådan rent kvalitativt. Men det, vi er interesseret i, det er jo, hvor meget reaktion, der foregår per sekund. Så det betyder, at det, vi måler, det vil være med, hvor mange molekyler, der ligesom bliver omdannet. Og det vil sige, at den målingenhed, vi får, det vil være sådan noget lignende mol per liter per sekund. Og til at undersøge det, der kan man kigge på et eksempel. Her med dinitrogen pentaoxid, der bliver lavet om til dioxygen og nitrogen dioxid. Det er også illustreret her i grafen, hvor man kan se, at der ud af x-aksen er tid i sekunder, og op ad y-aksen er der koncentration i mol per liter. Og til at starte med, der er der selvfølgelig en masse af vores reaktanter, og der er ikke noget af vores produkter, og som tiden går, der kan man se, at reaktanterne bliver selvfølgelig mindre og mindre, de reagerer jo væk, og der bliver dannet noget af vores produkter. Hvis man gerne skulle have et mål for hastigheden i den her reaktion, så kunne vi begynde at måle, lad os sige, på en af reaktanterne. Så hvis vi nu kigger på, hvor meget dioxygen bliver dannet, så kunne vi ligesom skrive det op og sige, okay, vi tager den her mængde, der bliver dannet af dioxygen, den kan vi gå ind og måle på et arbitrært tidspunkt, lad os bare sige ved 600 sekunder. Og så kalder vi altså den forskel i, hvor meget der er dannet fra start til slut over en tid for hastigheden. Og hastigheden kalder vi for lille v, det kommer af velocity. Så det kunne man opskrive på den her måde, altså en slutværdi og startværdi af den her koncentration af dioxygen og det samme af tiden. Det kunne man også lidt hurtigere opskrive på den her måde, hvor man skriver delta. Og delta det er jo sådan set bare et græsk bogstav, man tit bruger matematik for at vise en forskel. Så det vil altså være det samme. Det er det samme, der menes her. Man kunne selvfølgelig lige så vel gå ind og lave det her hastighedstryk ud fra nitrogen dioxid, for det bliver jo også dannet. Så hvis man gør det, så kommer man selvfølgelig bare ind og måler, i stedet for på dioxygen på nitrogen dioxid-grafen her. Og der kan man selvfølgelig se, at der er blevet lavet meget mere til den samme tidspunkt. Men det giver jo egentlig også meget god mening, fordi vi kan se herinde i reaktionsskemaet, at der bliver dannet 4 nitrogen dioxid, hver gang der bliver dannet et dioxygen-molekyle. Så det betyder ikke engang, at der bare er dannet mere, men kan også se, at forholdet præcis er 4 gange så stort. Så det betyder, at når vi opskriver hastighedsudtrykket ud fra nitrogen dioxid, og sammenligner det med dioxygen, så kan vi vide, at det må altid være 4 gange så meget, fordi der bliver jo hele tiden dannet 4 gange så meget nitrogen dioxid. Så det vil sige, at vi kan altså opskrive en relation mellem de to hastighedsudtryk på den her måde, at hvis vi gerne vil have hastigheden udtrykt ved dioxygen, så må den være en fjerdedel af, hvad den er, hvis vi udtrykker det ved nitrogen dioxid, fordi den var jo 4 gange så stor, 4 gange så hurtig. Det var hastighedsudtrykkene ved at se produkterne, og man kan selvfølgelig også godt gøre det her ved at se på reaktanterne i stedet for. I tilfældet her har vi jo kun en enkelt reaktant, men det vi kunne gå ind og kigge på ville jo være lige så vel, at vi ligesom tager en startværdi og en slutværdi for, hvad koncentrationen er af stofferne over en tidsmængde. Så vi bruger stadigvæk 600 sekunder som målet, og det vi kan se, der er anderledes her, det er selvfølgelig, at nu stiger koncentrationen, men den falder jo. Så når vi opskriver hastighedsudtrykket, så betyder det altså, at den her delta-værdi, vi skriver op her, den må blive negativ, fordi koncentrationen falder. Så for at sørge for, at vores hastighedsudtryk stadigvæk er positiv, så gør man det, at når man kigger på reaktanter, så sætter man et minus foran her, fordi minus gange minus vil jo give plus, så det betyder, at vores hastighed stadigvæk vil være udtryk ved at være et positivt tal. Men derudover gælder der sådan set det samme, når man har opskrevet hastigheden her, at den kan vi sagtens relatere i forhold til vores to andre størrelser her, for eksempel dioxygenet, ved at sige, at hvis man måler hastigheden med de to forskellige molekyler, så vil den være dobbelt så stor for dinitrogen pentaoxid, og derfor skal man gange med en halv, hvis man vil have hastighedsudtrykket udtrykt ved dioxygen. Så hastighedsudtrykkene, vi har nu, er sådan rigtig fine, men vi skal være opmærksom på, at det er hastighedsudtryk, der som udgangspunkt er gennemsnitlige. Så det vil sige, at vi har jo taget og kigget på to punkter, og så ligesom bare taget snittet af dem og sagt, okay, så har vi en gennemsnitshastighed fra sekund 0 til sekund 600. Det kunne godt være, at man var interesseret i punkthastighed og sige, hvad er hastigheden lige præcis her?
Og hvis man gerne vil gøre det, så det man kigger på er sådan set bare, at vi prøver at gøre de her deltagere, altså de afstande vi har mellem koncentration og mellem tiden, så små som muligt. Så vi lader med andre ord de her forskelle gå mod 0, indtil vi ligesom kan ramme at være i et punkt i stedet for. Og det kan vi gøre sådan trinvis, så vi ikke ligesom indsnæver vores område og sige, nu tager vi et mindre punkt, så får vi en ny gennemsnitshastighed. Vi kan gøre den endnu mindre, så får vi en ny gennemsnitshastighed. Og til sidst kan vi gøre det sådan, at de her størrelser i virkeligheden er så små, at man ikke kan se dem. Og så kan man sige, så har vi faktisk hastigheden ikke for et gennemsnitssted, men for et punkt. Og det her, det var jo et arbitrært valgt punkt. Jeg kunne lige så godt have valgt et af de andre steder, og der ville man kunne gøre præcis det samme. Når man gør det her, så skriver man sine hastighedsudtryk op med D'er i stedet for de her delta-værdier. Så det vil man altså skrive op på den her måde, for ligesom at illustrere, at nu er det en sådan punkthastighed, der gælder lige bestemt til et bestemt sted. Og så kan man selvfølgelig selv vælge sted, hvor det skal være på kurven. Og hvis man synes, at det her det minder om differentialkoefficienter og med, hvad det er, så kan man roligt den tilbage og sige, at det er præcis altså bare differentialkoefficienter, man kender fra matematik. Men man behøver ikke at vide det, for ligesom at forstå det her. Godt, det var hastighedsudtrykkene både for reaktanter og produkter, og både gennemsnitlige og til bestemte steder. Det, der er væsentligt ved de her hastighedsudtryk ud fra vores reaktanter og produkter, det er nu, at vi husker på, at de kunne defineres ud fra de her forskellige stoffer, og de kunne relateres til hinanden ud fra deres koefficienter. Og det galt altid, lige meget om det var punktligt, eller om det var gennemsnitligt, og hvorhen man var på sin kurve. Og det kunne man selvfølgelig se i reaktionen så sådan her ud. Hvis man skulle definere det sådan lidt mere generelt, så ville det se sådan her ud, og har man en reaktion med store A og store B som reaktanter, og lille A og lille B som koefficienter, og så det samme for produkterne, så vil man altså kunne opskrive alle hastighedsudtrykkene ud fra vores stoffer, ved at indsætte en divideret med deres koefficient foran dem, så vil de være relateret til hinanden altid. Og det gælder helt generelt. Så de hastighedsudtryk, vi har skrevet indtil videre, er sådan set meget fine. Men problemet med dem er, at man ikke rigtig generalisere dem. Man kan bruge dem til at sige noget om en enkelt reaktion, hvis man vil gentage sit forsøg med nogle lidt andre præmisser, så kan man ikke rigtig bruge og sammenligne de værdier. Så vi er interesseret i selvfølgelig at have noget, der kan sammenlignes. Så i stedet for at opskrive hastighedsudtrykket som før, så har man en generel måde at gøre det på, hvis man har en reaktion, der ser ud på den her måde, ligesom før. Og det hastighedsudtryk, det vil være sådan her. Så det, der egentlig står her, det er hastighedsudtrykket, som altså er V. Det er nu, man kan sige generelt, så ikke længere noget subskrift, hvor det er afhængigt af bestemt reaktant eller produkt. Det vil være lige med et lille k, som er en konstant. Og den konstant, den hedder hastighedskonstanten, og den er unik for den reaktion, man kigger på, og den er i øvrigt afhængig af temperaturen, man arbejder med, og den aktiveringsenergi, som ens reaktion har. Det skal man så gange med den aktuelle koncentration af vores reaktanter A og B, og de skal så opløftes i et bestemt tal x og y. Og det her x og y kalder man for en reaktionsorden. Og det er nogle tal, som er eksperimentelt bestemte. De har dybest set noget at gøre med, hvordan det hastighedsbestemmende trin ser ud i ens reaktionsmekanisme. Men det betyder altså, at hvis x eksempelvis var 1, så vil man sige, at reaktionen var første orden med hensyn til A, og hvis y var 2, så vil man sige, at den var anden orden med hensyn til B, og så vil den samlede orden i reaktionen være tredje orden, fordi det er 1 plus 2. Man kan også godt komme ud for, at ens reaktionsorden er 0, så det kunne sagtens være tilfældet også. Men det er typisk nogle små hele tal. Et eksempel på det her hastighedsudtryk, det kunne være reaktionen, vi havde fra før. Hvis man har den 25 grader, så kan man finde ud af, at den her konstant, hastighedskonstanten, den vil være 3,05 gange 10 i minus 5 per sekund. Og man kan finde ud af, at reaktionen er af første orden med hensyn til dinitrogen pentoxid, som jo var den eneste reaktant. Så det betyder altså, at hastighedsudtrykket det vil se ud på den her måde. Og man kan sige, at det her, det kan man jo se, giver jo endnu ikke et bestemt tal. Men det, som man kan se, det er, at nu kan man ligesom begynde at indskrive, hvis man har bestemte koncentrationer af en stof, så vil man hele tiden kunne udregne, hvorfor den reaktionshastighed, man har. Så på den måde er det her praktisk i forhold til de andre, vi har haft. Og det var, hvad der var at sige om reaktionshastighederne på den her måde. Der vil være flere videoer her, og der er opgaver og quizzer inde på gymnasiekemi.dk.